Claus Valentin tilbage i Næstved-målet efter kollega Ken Andersens hjernerystelse i Brøndby. Træner Peter Bonde ville frem over stepperne, der skulle blæses til angreb. Men det, de 2092 tilskuere fik at se i de første 45 minutter, var alt andet end friskt og frejdigt angrebsspil. Det blev engang monoton, fantasiløs sparkeri på midten af banen, ganske uden tempo. Spillet 36 minutter, Næstveds bedste tilbud i første halvleg. Mark Strudal indlæg, men den halve chance bliver aldrig noget problem for Vejles forsvar. Vejle betydeligt mere direkte, men der skulle gå 40 minutter, inden der blev afsluttet inden for målrammen. Jesper Søgaard, god afslutning og god redning af Valentin. Det var højdepunkterne fra en første halvleg, der faktisk var lidt af en hån mod tilskuerne. Så vi slutter med denne flotte tekniske detalje af Vejles Thomas Graversen. Den må der kunne give et sekstal for både teknisk og kunstnerisk værdi. 0-0 efter de første 45 minutter, og det kunne Mr. VB alias Ejgil Jensen, der for øvrigt stopper i Vejle til næste sommer, næppe være tilfreds med. Vejles gode teknikere startede anden halvleg bedst. Her fodrappe Jesper Mikkelsen forbi en 3-4 Næstved forsvarer. Mark Strudal virkede tung og uden føling med begivenhederne. Efter 20 minutter anden halvleg havde Peter Bonde set nok. Ud med Strudal, ind med Mads Bur Mortensen. Strudal mente, det var en skandale, men faktum var, at Næstveds lidt lettere fodfolk nu begyndte at producere chancer. Mads Bur Mortensen finder Sten Jensen. Men Erik Bøje i Vejlemålet, en sikker sidste skanse. Men også chancer til Vejle Jesper Søgaard, med en svag afslutning lige på Claus Valentin. Det sidste kvarter rettede faktisk op på helhedsindtrykket med gode chancer i begge ender. Frank Hougaard finder indskiftet Søren Juhl, og Erik Bøje skiller ud. Her skal de så få Vejles bedste angreb i hele kampen, startet med disse smarte detaljer af Jesper Mikkelsen. Bolden videre frem til indskiftet Lasse Ottesen, der her tørrer Christian Bank. Og Valentin må ud i fuld længde. Det kneb med afslutningerne hos Næstved, næste mand på skafottet, Michael Nonbo. Her får han bolden, men meget karakteristisk for eftermiddagen snubler han i den. Og det kan så enten gøre af, eller også er det bare en dårlig undskyldning. I det sidste kvarter begyndte en ellers anonym Alex Nielsen at vågne lidt op. Her kokser Vejles Thomas Graversen masser af tid og plads til Næstveds Nielsen med en svag, svag afslutning. Vi slutter med endnu en chance til Næstved og Alex Nielsen i kampens sidste sekunder. Bjarne Jensen over til Alex Nielsen. Men Nielsens skud tager overliggeren. Det bliver ved kedelige 0-0 i Næstved. En god slutspurt rettet op på en del, men så absolut en fodboldkamp på det jævne.